ønsker sig den lave. Og hun har ønsket sig med dejlig chokolade og kager til. Hurra! Frikadeller og rister i lys til. Fifi er fødselsdag! Hvor er det varme gør? Tillykke, Fifi! Hvad siger vi? Hurra! Maria, siger du hurra også? Nej. Det er varme, ikke? Små hurra. Hurra! Det er Fifis fødselsdag! Så 2 små mere. Det var godt. Den ene, Maria. Den ene. Mere. Pust. Maria, puster du? Sådan. Så klapper vi og siger vi hurra, Fifi. Fifi har fødselsdag. Jeg har lavet alle 13. Det var rigtig godt. Fifi er fyldt 13. Fifi, du er gammel. Fifi, nu skal du have dit dessert. Og så kan Fifi også have en dessert. Ja. Nej.